smage en Dietrich. Jeg skulle gerne have smagen i dag. Jeg har smagt lige smule af den. Men jeg har sådan lidt. Jeg skal prøve at smage den. Men der er ikke sukker i. Så der... En lille smule godt. Der kan af på. Men... Der er bananmus. Se. Den skal jeg bare købe. Den er så ude. Smager godt. Sidste næste episode. Men jeg har det i dag. Ses.